Hej skat. Jeg vil bare høre, jeg står herude ved restauranten nu. Kommer du snart? Okay, så ses vi. Hej. Ja, vi har jeres bord klar til jer herovre. Jo, tak. Hej, hvor har hyggeligt. Men har du så haft en god dag på arbejde i dag? Ja, det har jeg da. Hvad har I lavet? Jamen, det var svært at overtale nogle nordisk til at sælge nogle aktier, men det lykkedes til sidst. Hvordan har din dag så været? Den har været rigtig god og hyggeligt. Jeg har ikke lavet så meget. Jeg havde fri fra arbejde i dag, så det har bare været hjemme og hygge. Hej, velkommen til restauranten. Hvad skulle du have? Jeg vil godt bede om en risotto med en ossobuco. En risotto, tak. Ja, jeg tager bare det samme. Og så en flaske vin. Super. Jo, tak. Undskyld mig, jeg skal lige tage det. Okay. Jeg skal gerne lidt bedre. Jeg bliver virkelig nødt til at rejse mig, jeg skal lige ud og skyde. Hvad fanden er du gang i? Undskyld. Den bedste i verden. Skål. Hey, Storm. Hvad Har fanden? vi gået på gymnasiet sammen? Jo, årgang 89 allerede. Jamen, hvordan går det så ellers med dig, Storm? Jamen, det går meget godt. Jeg har en tid kæreste, vi skal måske ikke engang gifte, så jeg arbejder i en bank. Skal I giftes? Nej, du skal høre, hvad jeg laver. Det er for sindssygt. Jeg sælger biler for BMW i måneds få, og det går skide godt, mand. Jeg tjener kisten på det. Hvad, arbejder du stadig i den bank? Hvordan går det? Ja, det er lidt svært på grund af finanskrisen, men... Finanskrisen, det skulle lige meget, mand. Jeg sælger stadig mine biler. Hvad så den der Malene der? Ser du stadig i den? Malene, nej, slet ikke. Det var kun en kort fløjt. Jeg så den kun et par måneder. Ja, men hvorfor spørger du om det? Hun var også min kæreste. Der tror jeg rigtig røven på dig, hva'? Ja, det må man sige. Hvordan går det ellers så med dit kærlighedsliv? Det går godt. Jeg har fundet den helt fantastiske kvinde. Men det er lidt svært for os begge, for hun er forlovet. Okay, er hun sød? Ja, hun er sygt lækker. Det er sindssygt. Jeg har et billede af hende, hvis du vil se hende. Ja, det vil jeg gerne. Okay, det er fint. Nå, men det var i hvert fald rigtig hyggeligt med dig, så... Nå, det var hyggeligt, så må jeg lige måde. Ja, men vi ses. Du må hygge dig. Hygge dig. Ja, i... Hygge dig, Storm. Ja, lige måde. Så. Au, der skulle jeg ikke ud først med nummer. Nå, der var du. Det tog så lang tid. Fandt du til? Nej, det var det ikke. Nej, det gør det. Du virker så tavs. Er der noget galt? Nej, ikke specielt. Jeg var lidt træt efter den lang. Hvad skulle det være? Farten gjorde ikke noget, at klokken blev 5 næste eftermiddag, før jeg kom hjem. Du kommenterede en gang duften af fremmed kvinde parfume, der lå så tungt i luften. Troede du seriøst kun, at jeg havde dig? Eller kørte du samme stil og så den anden vej? Havde ingen intentioner om at lege din leg. Jeg gør mod andre, før de gør mod mig. At jeg er paranoid, at det du siger nu, det ved jeg godt, ho. Det har jeg papir på. Havde brug for omsorg, men jeg kunne ikke give slip på min logik, når den sagde du var en bitch. Og jeg prøvede virkelig, fordi jeg ville gerne. Men mine følelser for dig, de var så fucking fjerne. Det skyldes vi blot er mennesker. Og det her, det er min skrift, en synders bekendelse. Undskyld så, det var ikke sådan, det skulle gå. Jeg var den forkerte, at stole på. Bare
rolig, jeg kan stadig nå Ellers med hende der... Nej, så skal... Hvad fanden er det så? Biler fra BMW. Ja, jeg skal ikke spørge på det, nu bliver jeg rigtig forvirret. Men hvad med dig? Nej, jeg kan ikke huske, hvad jeg skal... så kan du lade... Eller der er 2 røven på dig. Eller...